spejderkorps, foreninger, alle mulige er ude med deres faner i dag og samles af. Så husk at høre efter, hvad de siger. De er jeres venner, de er ikke jeres fjender. Så tæt som muligt. Så tæt som muligt. Vi er alle sammen venner. Endnu. De skal væk nu. Jo, vi skal bare vælge sammen. Næste gang, jeg tror godt, der kan være Så skal jeg skubbe lidt. Skal vi stille jer? Ja. Fader! Ret! Tager han mig igen.
Flagkaptajnen på skibet. Dem, der kommer bagfra, går det frem for at gå ud her for fanden. Ja, de er i gang med det. Jo, det er det faktisk. Jo. Jeg tænker, vi skal hen mod hegnet. Jeg er lige i hjørnet. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige dronning Margrethe en dybfølt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi I gjorde den umage og meget mere til. Hver dronning og hver konge er et led i en mere end 1000-årig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på. Hvad er det? Vi skal lige have lavet et hul her. Jeg skal op og til jer. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Og nu et nifoldigt leve for Hans Majestæt, kongen. Hurra! Min mor, Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden, med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få formået at gå i ét med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidstheden om, at jeg ikke står alene,
forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Prøv lige at se, at jeg starter spejder. Jeg har aldrig så mange blå knæk i mit liv. Den bliver hovedet. Smil til mig. Det var til dig. Jeg så det godt. Det var kun til dig, han smilede. Jeg så det. Det var en skøn lyd. Børnene. Velkommen så der.